Her kan I se det første højre hjul på vores maskine. Her opbevarer vi kassen, når vi skal transportere den. Her er motorerne, som der får baghjulene til at køre. Her er batteriboksen, som får alt til at fungere. Den eneste fejl, vi lavede med maskinen, var, at vi byggede den så ustabil, at den ikke kunne køre. Men nu har vi repareret det. Her saver vi vores stolper til broen. Her er stolperne til broen. Her ser vi bundpladen, som maskinen skal køre på. Her skruer vi stolperne på broen. Det her er snorene, som der støtter broen. Den eneste fejl, vi lavede med broen, var at bore et hul for det forkerte sted. Her ser vi de resterende stykker træ. Mine damer og herrer, broen! Her kan I se de to fjernbetjeninger, som vi skal bruge til at styre maskinen. Her kan I se en fjernbetjening, hvor vi kan køre frem og tilbage, og den anden kan vi køre højre og venstre.